Er du dus med himlens fugle og skovens grønne træ? Forstår du alle hjerter? Forbindelsen mellem land og by er brudt. Altså, der var en gang, hvis ikke vores egne forældres var landmænd, så var vores onkel eller vores bedstefar eller oldefar. Nu er der rigtig mange af os, som kun kender bylivet og ikke har slægtninge på landet. Og derfor forstår vi ikke de vilkår, som landmænd har. De sidder tit på den fædrende gård, som de har overtaget, og de vil rigtig gerne føre det her familielandbrug videre. Og de klarer den ikke. Banken kommer og siger, nu lukker vi for kreditten. Du må væk herfra, ikke? Det er en dødsspiral, ikke? Hvor kun de stærkeste, det vil sige de mest effektive og kapitalstærke, på sigt overlever. Så det handler, det er jo om at gøre noget ved det, altså at bruge kritikken frugtbart, skabe en ny samtale mellem land og by. Mm. Fordi i dag er der, sådan hvis jeg siger det lidt firkantet, ingen samtale. Der er en kløft, hvor vi står og råber hinanden og ikke forstår hinanden og har nogle meget firkantede fjendebilleder af hinanden. Ikke? Og det løser ikke problemerne.